Yes, god aften. Det er 10. 10 over 10 over 11. Lad os tænde noget lys. Hvis det er mig, lad os få kamera ind i hånden. Jeg ligger glået på nyheder på min Twitter. Det blev til mange videoer igen i dag. Så det er sådan en lille actionkamera her. Det blev jo så meget vildt i dag. Men det blev også i går, når jeg står op og starter en ny dag, så jeg så glemt går over dagen. Hver dag er jo en ny dag. Så det er ikke sådan, at og nu lavede jeg mange videoer i går, nu skal jeg ikke lave noget i dag. Sådan tænker jeg nogle gange. Nu har jeg simpelthen klemt og lukket døren. Det er simpelthen fordi, der er så varmt i min lejlighed altid. Der er stadig 3-24 grader. Det er meget godt klare, når jeg ikke er varme på. Der er 0 varme, det kan jeg ikke filme, fordi det her kamera ikke godt i mørk. Det kamera her er 4 år gammelt. Det er den første version af Osmo Action, den her. Der er både en version 2 og en 3. Version 3 er lige kommet. Det er der ikke i den der. Men der kommer sådan en pocket 3, skal jeg helt sikkert have sådan en. Den jeg går og filmer med ude på gaden, det er en pocket nummer 1, den første. 2'eren ligger der, så var noget galt med. Jeg skal da helt klart have sådan en pocket 3, fordi det er et meget lille diskret kamera at gå med på gaden. Så med mine regninger for november bliver trukket om få timer her i morgen mod tidlig. Så det er det, jeg går og venter på. Går og venter på så mange dage og uger og sådan noget. Så der er en mening med genskaben, da jeg kommer frem til morgen og betaler husleje og regninger så. Så er jeg fredet de næste 30 dage. Indtil 1. december skal der betales igen. Så er jeg fredet 30 dage. Men de der 7-8.000 kroner, jeg havde forestillet mig, at jeg skulle gemme. De smuldrer sådan lidt mellem hænderne på mig nu. Jeg har allerede brugt nogle af dem, inden i går, når jeg har brugt nogle 100 kroner, så har jeg lige hævet 400 dage, og så har jeg betalt for noget mad. Og så er jeg snart fødselsdag, og så har jeg været i Netto, så de smuldrer bare væk for mine penge. Så hvis jeg skal gemme 10.000, skal jeg så nærmest have 17.000 eller sådan. Jeg skal have meget mere end det, jeg skal gemme. Så. Men jeg har gemt mit Mastercard til mit shopkredit, har jeg gemt væk. Så alt det der, jeg har købt nu i Netto, har jeg betalt for mine penge fra min førtidspension. Der er også der, var på at købe nogle billige ting. Jeg købte sår på 7 kroner stykke. Og jeg kan ikke engang huske, hvad jeg købte andet. Jo, jeg købte de der. De er okay, de toast der. De der pizza toast koster altså 17-18 kroner. Men det er jo så 2,5 kroner. Det er jo billigt nok. Så jeg skal bare købe på stykker i morgen.
lige går og stemmer, og så går jeg Netto igen. Så, men jeg, det kan godt være, at jeg slet ikke går og stemmer. Det kan være, at jeg bare jeg bliver hjemme i morgen. Jeg har ikke tænkt mig at følge det valg hele dagen. Jeg vil se, når valgstedet lukker. Når valgstederne lukker der en gang i aften. Men så går der jo lige en time eller to før. Det tæller op, så man kan også, så bliver valgstedet lukket om 8. Jamen, så kan man bare kigge på kl. 10 eller sådan noget. Det tager jo flere timer, inden de tæller op, jo. Jeg vil gå i seng nu og se Netflix.